Ja, forståelsesbanen, det er, at vi har egentlig tre grafer. Så vi har vores S&T-graf, hvor vi f.eks. har, ja, hvis jeg går med, vi har en S&T-graf, så har vi V af T-graf, hvor hastigheden er så. Vi har en lineær bevægelse, hvor man skal bevæge sig en afstand. Og ja, skal vi starte med sin. Så den her, den afstand, den vil være i meter, mens den tid, den tager selvfølgelig, vil være i sekunder. Yes. Og det vil Tobias gerne tegne. Ja. Så man kan bevæge sig den afstand på forskellige måder. Altså hvis man bevæger sig med en konstant acceleration, så vil, når man tager en acceleration, så vil hastigheden være lige her stigende, og stedet det vil være en anden grads linje. Ja. Ja. Og, ja. Jeg tror, vi skal indlede det her bedre. Men okay. Ja, og det, hvis man så skal skrive funktionerne for det her, så skal vi gøre det. Ja. Hvis det funktion for det her forløb her, så er det anden. Kan jeg ikke starte på differentialligningerne? Jo, måske er det en god idé. Ja, men ja. Sådan der, det er i hvert fald derfor. Ja. Ja, altså hvis man sådan skal gå for de her grafer, så hvis jeg differentierer den her, differentierer den, så vil jeg så få min V af T-graf. Yes. Så hvis jeg differentierer den yderligere, så vil jeg få min A af T-graf. Så hvad vil det sige helt banalt? Helt banalt, at hældningen på den graf, det er acceleration. Hældningen på den her graf, det vil være hastighed. Mm. Yes. Ja, og der, så, hvis vi differentierer den der, så bliver det så til V af T er lige A gange T plus V. Okay. Jo. Og hvad hedder accelerationen, den er så konstant, så den er bare... Og det ses jo også lidt, når man differentierer det endnu en gang. Ja. Konstanten forsvinder, og vi får A og T ind i med A. Yes, og A, ja. A og T. Det er jo så egentlig A. Mm. Det er bare A. Og det er bare konstant. Hvad så, hvis man har en acceleration på 0? Hvad sker der så? Acceleration på 0? Mm. Så vil hastigheden, det vil være konstant. Så vil det her være 0, så vil det stå 0, alt gange 0 giver 0, så vil det lige være 0, derfor vil den konstant. Så kigger herover, så længe den er 0, så har vi kun det her led egentlig tilbage. Og så bliver til en linær sammenhæng. Og så vil den være linær voksen. Det her. Yes. Ja, og så er der også et, hvor accelerationen den er stigende. Skal vi komme ind på det? Nej. Det kan, det gør vi. Do it. Hvor accelerationen den er konstant stigende, så vil hastigheden, den vil være en i anden. Måske tage nogle andre farver. Kom med nogle farver. Vi tager en sort. Og så lige sådan, ja, super. Ja. Okay. Det var bare vildt. Hvis den er konstant stigende, så vil det her være en anden afhængighed. Godt smag. Og det her vil være en tredje afhængighed, der vil gå. Gør tilbage igen. Skide godt. Sådan. Yes. Ja, så vil det være. Ja. Nå. Og hvad er så næste punkt i dagsordenen? Bevægelse med konstant fart. Skal vi ikke have det på? Ja, vi har jo snakket om selve grafen, men jeg ved ikke, om vi sådan skulle... Altså, bevægelse med konstant fart, fordi vi har opbillet med. Ja. Konstant, og igen på den her, den vil det svare til, at han går med en konstant hastighed, ham her mand, som Simon så fint har tegnet. Og konstant hastighed, det er den der. Og så vil vi få en linær for stedet, så han, det går lige hurtigt uanset hvor han går. Det siger sig selv med konstant hastighed, ikke? Og det vil så... Nå, nej, det vil så sige... at
Okay, hvad er formlen for acceleration, drenge? Bare lige. Hvordan udregner man acceleration? Ud fra kræfter. Ja, no. Det er en god måde lige at få det kørt over på. Yes, jo. Aktionen er lige med, at det bare, ja, altså, den hedder jo F lige med A gange M, så hvis vi flere A, så får man sådan. Og i og med, der er bevægelse med konstant hastighed, så vil der være så vil der være to store lige modsatte kræfter. Ja, og så skal jeg sige, at det var en bold, vi kastede. Ja, der var frit fald. Så vil den her kraft, eller tyngdekraft, det vil være tyngdekraften. Ja, nu hvis vi tager, hvis vi antager, der er ikke noget luftmodstand, så kunne vi regne acceleration på den måde her, at bolden. Skal vi lige tage et eksempel? Ja. Har den super godt det? Med faldskærmen, det er også det, der er i billedet. Nu er jeg bare tegnet det selv. Ej, ja, der er en god pointe her. Vil du sige noget mere? Ja, fordi F til T, den er lige med M gange G. Så hvis det er et lufthavn rum, og der ikke er en modstand, så går M over M, så får vi acceleration af lige med. Ja, tak til med acceleration. Ja. Okay. Det var alt den pointe. Nå. Ja. Faldskærm. Mand falder nedad. Det er troligt. Der er en kraft, der påvirker ned i tyngdekraften, som Tobias lige har sagt, den er M gange G. Så har vi så modsat, eller noget nyt, vi ikke har fået før, det er luftmodstanden. Luftmodstanden, den definerer vi den her form, som går ud på, at det er en halv gang arealet, gange densiteten, gange en formfaktor, gange hastigheden i anden. Det er meget nemt at se, hvordan det her det hænger sammen. Ja. Fordi hvis du har et areal af en plade, den værd som en hastighed, så får du også med at bygge et rumfang op. Så ganger du densiteten på, så har du masse af det, du har med. Densiteten er luften omkring den, ja, som bevæger sig i. Det står også, at det er densiteten. Ja, nej, det er ikke densiteten. Densiteten er, ja, objekten bevæger sig i. Ja. Yes. Den her formfaktor, den afhænger af objektets form. Sjovt nok, derfor det hedder en formfaktor, det er rimelig simpelt. Der er lige skrevet nogle forskellige op. For en golfbold, eller en lignende rund kugle, der er den cirka 0,2. Den kan også blive mere afhængig af, hvor stor den er. For en faldskærm, der er den cirka, var det ikke der på 1,2 cirka? Jo, det vil jeg mene. Ja. Hvis man tager en almindelig flad plade, så er den omkring 1,1. Ja. Afhængig af, hvor stor den er. Hvis du har en meget, meget stor plade, så bliver den 2. Så kan maksimalt ikke blive 2. Hvis det er en uendelig stor plade. Ja. Men det gælder om at få så god eller få så lav formfaktor som muligt, så sæt på 0 som muligt. Ja, hvis du skal bevæge dig uden luftmodstand. Ja, lige nok. Fordi for faldskærmen der er det nok lidt mere attraktivt at få en høj formfaktor. Ja, hvis du skal bevæge dig uden, så... Men man kan selvfølgelig også prøve at øge arealet, når nu er en faldskærm, vi snakker om. Det er lige meget, man har luftmodstanden her. Ved en faldskærmstilfælde, så er luftmodstanden den er mindre end tyngdekraften. Det vil den helt automatisk være, fordi, og nu går fast, luftmodstanden er afhængig af hastigheden. Det betyder, jo hurtigere personen bevæger sig ned igennem luften, jo større bliver luftmodstanden, han bliver påvirket af. Så når han bliver påvirket af en kraft nedad, der jo giver en acceleration, så vil hans hastighed stige. Jeg tager en pil opad her, så det er super fint. Og derfor stiger luftmodstanden. På et eller andet tidspunkt, så når han det, vi kalder for en jævn bevægelse, altså en bevægelse med konstant hastighed, fordi luftmodstanden, den bliver samme størrelse som tyngdekraften. Og det gør den ved en vis hastighed. Ja, så når de udligner, så kan han ikke accelerere mere. Ja. I det her eksempel, der accelererer han stadigvæk, fordi luftmodstanden er tegnet mindre end tyngdekraften. Og derfor har man resulterende kraft, der peger nedad. Ja, ja, simpelthen. Det er derfor, han falder. Simpelthen. Det er det. Det gælder det samme for en golfbold. Det tager bare lidt længere tid, før hastigheden bliver så stor, at luftmodstanden den bliver så stor, at den modvirker tyngdekraften. Var der mere at sige til det? Bummelum. Vi har også 10 minutter nu, så...